Du kender det garanteret godt. Din mobiltelefon har svært ved at holde på strømmen. Men faktisk er det ikke altid et dårligt batteri, der er synderen. Langt de fleste gange er det nemlig dig selv, der har slugt strømmen med hænderne. Vi er i et kælderrum langt nede under Aalborg Universitets Institut for Elektroniske Systemer. Bag tykke stålvægge findes de virkelig hardcore elektroniknørders legeplads, og det er her Mauro Pilosi gjorde den opdagelse, som en dag kan gøre ham til mange millionær. No, it depends always on the patent results, okay? På almindelig dansk har Mauro påvist, at en stor del af mobiltelefonernes batterikraft opsuges af dine hænder, når du bruger mobilen. Menneskekroppens væv virker så dæmpende på antennesignalet, at mobilen skal bruge dobbelt så meget strøm på for eksempel at sende en sms, som den skulle, hvis den lå på et bord. The more human tissue that is close to the antenna, the more you have losses. Okay, so one end has one impact, and if you add another end, for example, for browsing or for sending SMS, then you are draining the batteries because you are putting your hands there. Det kan virke indlysende, men det var først ved forsøg her i universitetets signaldøde testrum, der mest af alt minder om noget fra en alienfilm, at Mauro Pilosi og kollegerne kunne se, at der var noget om snakken. Flere års forsøg og målinger har nu dokumenteret, at menneskekroppen faktisk er mobilsignalets værste fjende. When you have your mobile close to the head, for example, you may absorb a ratio of 50% of the power inside the head, okay? But that most of power is just dissipated as it, okay? There is no so much interaction. But in the end, you may lose a very high ratio of power. Løsningen er ifølge Mauro Pilosi udviklingen af intelligente antenner, der kan kompensere for kroppens absorbering af antennesignalet.